Hej alle sammen, og velkommen til Hyggehjørnet. Jeg har noget, jeg skal fortælle jer i dag. I ved, jeg har glædet mig så meget til i morgen. Jeg skulle til min mors 75 års fødselsdag. Desværre var det sådan, at Thomas og jeg ville lå igen i nat med feber. Høj feber, du var badet ind i sved, og da vi vågnede i morges, sagde Thomas, der er altså noget galt. Jeg tror altså ikke længere, det er bihulsbetændelse. Jeg havde altså for nat, jeg tændte noget penicillin til mig i går. Og vi jokede faktisk lidt med, at jeg ikke havde corona, fordi hun sagde, jeg vil ikke være nær natter, hvis du er syg. Og sagde, jeg er bare bihulsbetændelse. Det er ikke corona, sagde jeg til Nadia. Men så her til morgen, siger til Thomas, jeg føler mig bare stadig rigtig syg. Altså, jeg tror virkelig, vi er nødt til at tage en test også. Selv hvis du smitter nogen til fødselsdagen i morgen, og tænk, hvis det virkelig er corona, vi har. Selvom det kunne jeg ikke forestille mig, fordi... Du er jo også vaccineret, skal vi lige huske at sige. Jeg er vaccineret, ja. Du er vaccineret for hvad? Fire uger siden. Men jeg vil også sige, at Sofie har lige haft en forkølelsesvirus, så jeg var 100 på, det var det. Men nu skal jeg vise jer noget. Ja. Den er ikke til at tage fejl af. To røde, knaldrøde streger. Vi har corona. Det havde jeg slet ikke set komme. Nej. Og nu har jeg måtte ringe ud til mine forældre fortæller, at vi har corona, og vi desværre ikke kan komme til min mors 75 års fødselsdag i morgen. Også fordi vi stadigvæk har symptomer, og mine andre familiemedlemmer kommer, og min moster kommer, så jeg vil ikke risikere at smitte nogen, så vi har været nødt til at melde afbud til morgen. Selvom jeg havde glædet mig så meget til at fejre, at min mor fylder 75 år. Men der er jo ikke noget at gøre ved det. Men nej, det er så surt. Det er rigtig ærgerligt. Men hvordan er coronareglerne egentlig nu, Thomas? Du er læge. Det kan være, du ved det. Ja, altså reglerne er jo ikke, som de var, da corona kom første gang. Nej. Så reglerne er faktisk sådan, så hvis man er testet positiv og er syg, så skal man selvfølgelig blive hjemme, indtil man føler sig rask. Hvis du er testet positiv og ikke har nogen symptomer, så må du faktisk gerne gå ud i offentligheden, fordi okay, så ser man dig ikke som en, der smitter. Nej. Så sådan er retningslinjerne i dag, og det er jo fordi, at de fleste har, enten har de været smittet en eller flere gange med corona, ellers er de fleste også, har de været vaccineret. Så de flestes immunforsvar har jo været præsenteret for... Ja, det var ret hårdt. Har været præsenteret for coronavirus. Det er også det. Ja. Så man kan sige, at de fleste har jo ligesom haft virusen, kan man sige sådan? Ja, har været præsenteret for virusen, enten via vaccine eller, eller via smitte. Ikke? Jeg tror, hvad er det tredje gang, vi har... Ja, corona, men jeg tror aldrig, at min forældre har haft corona, eller min bror. Nej, men så har de jo været vaccineret flere gange, ikke? Det er rigtigt. Ja. Så, Man behøver ikke længere, tror jeg, oplyse alle, man har været selskab med, vel? Nej. Man ser det jo som influenza eller forkølelsesvirus. Ja. Det er sådan, man ser det i dag. Ja. Det er ikke en sundhedskritisk sygdom mere. Nej, der er jo heller ikke de restriktioner mere, og et eller andet sted, gudskelov for det. Ja. At det slet ikke er så alvorligt mere, ikke også? Men man bliver bare altid stadigvæk lidt chokeret, altså når gud, man er corona, ikke? Altså det sidder jo stadigvæk lidt ind. Ja. Oh my god, jeg er corona, ikke? Jo, vi kan jo også alle sammen huske, hvordan det var bare for nogle år siden, ikke? Med, det var forfærdeligt. Med karantæne og at stå i kø til testcentre og alt det der, ikke? Jo. Jeg vil også sige, selvom jeg er syg, så føler jeg mig jo slet ikke lige så syg, som dengang i starten. Jeg fik corona. Man skal også huske, at coronavirus har jo også muteret over de her år, ikke? Og er nok blevet mindre alvorlig end den første variant, der var. Ikke? Altså, jeg havde jo faktisk meget kritisk en af de gange, jeg havde corona. Ja, det er rigtigt. Jeg nåede ikke at få min anden coronavaccination. Jeg skulle have den. Ja, du havde tid til den. Ja. Og så blev jeg syg med corona der i januar måned, og det er så slemt, at vi faktisk får en ambulance ud. Fordi jeg har noget astma, og jeg har 40 feber, og det var 3-4 uger den corona, før jeg vågnede på. Ja, jeg kan godt huske det. Det var en ordentlig omgang, og sådan føler jeg det slet ikke.
Altså, jeg føler, jeg har symptomer, vi har feber om aftenen, men jeg er slet ikke lige så syg, som jeg var. Nej, gudskelov. Gudskelov for det. Ja. Nej, det føles jo egentlig som en... virus. Ja, altså, jeg føler det som virus. Det var derfor i går, da Nadia kom, jeg sagde til Nadia, henter du ikke noget mod mine bihuler? Fordi hver gang jeg får en forkølelsesvirus, plejer jeg for bihulsbetændelse. Jeg troede seriøst, det var bihulsbetændelse. Ja. Men et eller andet sted er jeg også glad for, at vi testede os, fordi jeg har ikke lyst til at komme til en fest i morgen til min mors 75 års fødselsdag og risikere at smitte ældre mennesker, og du ved. Og fordi det... vi har jo symptomer stadigvæk. Ja, og det skal man selvfølgelig heller ikke. Nej. Jeg tror bare, at budskabet er, at hvis man føler sig syg, så skal man blive hjemme. Men det skal man jo uanset hvad. Ja, så der er ikke noget specielt ved corona på den måde. Nej. Hvis du føler dig syg, så bliv hjemme, og det synes jeg, det skal man jo også, hvis man er forkølet i det hele taget. Ikke? Ja, men det var bare ærgerligt. Jeg havde virkelig glædet mig, fordi for det første ved man ikke, hvor gammel ens forældre bliver. Jeg håber da stadig, at min mor bliver 100 år mindst. Ja. Men man ved det jo ikke, og derfor betyder hver en fødselsdag, jeg kan fejre med mine forældre rigtig meget for mig. Jo, selvfølgelig. Så jeg er bare så ærgerlig over det. Men da jeg vågnede i morges igen og måtte tage Panodil og kunne mærke, at jeg feber. Ja, tænkte du ikke over, at der var noget galt, at vi ikke kunne blive ved at være syge? Det ikke bare kunne være en forkølelsesvirus, ligesom jeg tror, jeg tænkte, du var vaccineret så, og var blevet smittet, så var det nok ikke corona. Sådan tænker jeg faktisk, men... jeg synes, det var mærkeligt. Jeg ligger badet i sved om natten. Jamen, det er jo feberen, ja. Og det bølger sådan lidt over dagen, så kan man føle sig frisk, og lige pludselig så sveder man helt vildt. Men det gjorde corona jo også i gamle dage. Det var jo lidt lumsk, ligesom man synes, man var ved at være rask. Kan du huske det, så kunne man føle sig syg igen, ikke? Jo, fuldstændig. Men jeg vil sige, det er heldigvis ikke i samme grad. Heldigvis ikke. Nej. Altså... her kan vi stadigvæk hygge os og se, eller hygge os, det er jo ikke sjovt at være syg, men du ved, vi kan være op af sengen, og se en dokumentar i fjernsynet, vi kan gå lidt rundt, man orker ikke at lave for meget, men jeg vil sige, sidst jeg havde corona, det var seriøst 3 uger i sengen, jeg tabte 5 kilo, kan du huske det? Jeg spiste ikke noget, og det var virkelig alvorligt, sådan er det heldigvis ikke mere. Nej, jeg tror, det vender her over weekenden, så er vi nok friske igen. Jamen, det tror jeg også. Men ja, timingen var rigtig øv. Det var rigtig, rigtig øv også, fordi jeg havde virkelig glædet mig til at se min mor pakke de gaver ud ved at købe til en møde. Mine familiemedlemmer, jeg ikke ser så tit. Og altså, bare møde alle og hygge og have en dejlig dag og fejre. Min mor fylder 75, så det synes jeg faktisk er rigtig trist. Men det kan ikke nytte noget at græde over det. Vi må få det bedste ud af det, og... jeg må sende min mor en masse kærlige tanker i morgen, og håber selvfølgelig, hun får en rigtig dejlig dag. Det håber vi i hvert fald. Og så har vi også været nødt til at rykke vores aftale på søndag. Der skulle altså også være sket noget rigtig sjovt og spændende på søndag. Vi skulle have en meget interessant person hjemme hos os på søndag, men det har jeg jo også med ryg. Ja. Men altså, det går fremad, men... vi er nok friske. Men tak fordi I så med her på Hyggehjørnet. Ha' en rigtig dejlig dag. Og pas godt på jer selv derude. Hej hej. Hej.